Jeg gør den til en short. Om det kan du stadig nå. Ja. Open an editor. Bro, hvor er han taber han nu? Han står bare og spammer YouTube. Ja, igen. Fucking taber. Fuck, du er lort. Teabagger mig. Du ved, jeg er bedre end dig. En fucking fed ko. Nu løber du. Nu løber du. Nej, selvfølgelig så gør du, for der er fucking hidden gun, jo. Ham er han skal lige have været spillet på. Ham er han fucking lort. Han, specielt bare fordi han vinder en gang, så kommer jeg tilbage en anden gang. Han har fuld liv, så older han på mig, fordi han ved, han ikke kan vinde. Okay, og nu targeter han mig fucking bøsse. Jeg vil se, om den vil klare det. Så nu løber han væk, så han kommer ud over mappet, som jeg ikke kan dræbe. Welcome gang or whatever. Okay. We're listening to that. Okay. Okay.
Mikkel, Hvad? hvordan var det nu, man tog dem der ting inde på min video inde på... ja, inde på... Du trykker... Du behøver ikke at poste den, men sådan... Du trykker... hvad det hedder... Et render video, right? Du trykker render video, og har du gjort det? Nej, okay, jeg har ikke... Jeg nåede ikke at poste den, ikke? Den er så lige nu ikke. Der er den jo inde på filerne stadig, eller hvad for en af filerne er det? Det er ligegyldigt. Bare gå ind på klippet. Gå ind på klippet, og så kig og tryk på den der on device ting. Klippet. Så skal jeg lige... Jeg skal lige vise dig, hvad jeg mener. Inden på det her. Ja, jeg kan ligesom ikke se den lige, når jeg kigger nu. Ja, nej, det er fordi, du skal ikke være derinde, Sigge. Du skal bare gå ind, og så kigge der. On device. Nej, on device. Inden på metal. Hvis du vil kigge på bilen. Nu skal jeg med det. Jeg har bare altid metal åben. Det tager ikke meget plads. I know. Ja. Copy link eller hvad? Nej, ikke copy link. Du skal ned. Tryk på den her. Ja. Så gå over i siden. Ja. Gå ned on final location on device. Tryk på on Den device. er der ikke. Den er der ikke. Jo, den er der lige der. Lige over din. Jeg er blind. Jeg er blind, altså. Whatever. Det er ikke nemt at vide, at jeg er blind hele tiden. Så. Det var ude i